What's up folks, i dag har jeg faktisk fået et spørgsmål fra Nissen HD, og det her det er Arsflex episode 3. Men jeg har fået et spørgsmål fra Nissen HD, og ja, han er også min ven, men han spørger mig stadig om hvor lang tid jeg har været i gang, og socialt skal jeg læse der. Han har spurgt, hvor lang tid har du været i gang, mander? Og det har jeg været i gang i 5 måneder faktisk, og 1 dag. Du får besked. Det er jo rigtigt. Så besked. Selvfølgelig. Ja, men 5 måneder, 1 dag. Håber det besvarer dit spørgsmål. Du kan abonnere heroppe. Skrive et spørgsmål hernede. Så ha' det godt indtil næste gang. Peace.